Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne taske fra Depends. Her har vi fat i en super smart bombebag, lavet i konjakfarvet ruskin, og så er der simpelthen farvet tern på. Der er guldhægt på her, man kan lige klikke op, hvis man ønsker at bruge den som en bæltetaske. Og ellers så kan remmen reguleres, så man nemt lige kan have den over hovedet, og den kan hænge pænt her foran, på siden eller bag på ryggen. Prøv at se lidt nærmere på tasken, så er der en lynlåslomme her foran. Et stort rum med en lynlåslomme indeni, så der kan altså være meget i den her taske. Det er en god idé lige at imprænere tasken med en god ruskinsimprænering inden brug, og så gør det jævnligt både for at pleje og beskytte tasken. Har du lyst til at vide mere om tasken, så spørg mig eller kig forbi.